Hvad fanden hedder den der verden? Desse 09 Joe. Jeg skrev bare, jeg skulle skrive Delta Twilight, men tænkte, jeg har allerede en, der hedder Delta Twilight. Jeg skrev bare en masse random lort. Så det gør jeg. Og så er det... Fuck, det er dårlig kvalitet. Ja. Hej alle sammen. Jeg hedder Grave herunder, og jeg puttede nogle fakler rundt i byen, imens I var væk. Og hun så gjort ret meget, imens vi var væk. Ja, men det var sådan nogle kedelige ting, så det var fint nok. Og vi hører noget virkelig fedt. Jeg fandt flint, så nu kan jeg lave flintens stil. Og ja, man skal betale sådan 3. Der er en i byen, ikke? Han vil godt give 3 emerald for flintens stil. Det var meget. Og jeg har været nede og mine en hel masse. Vi har noget crap på, kan jeg se. Forresten, du kan godt give din... Jeg ved ikke om vi... Nej, det optog vi ikke, men jeg fandt der et diamond horse arm. Det tror jeg, vi optog. Det gør vi ikke. Nej, men fordi jeg hvor min ene hest døde, mens jeg var henne i det tempel. Så jeg fik en ny hest, og den hedder... Jeg har ikke... Hvor er mit iron horse armor? Det tror jeg ligger i en kiste. Se, der er min donkey sinde, sorry. Ja, det burde ligge i en kiste, ellers så er det ikke. Og så må jeg ud og finde noget. Og ja, vi har snydt med heste, fordi... Ja, det kan jeg ikke få hesterne. Og vi har jo snydt med lead, men vi har ikke snydt med vi har faktisk snydt med sådan. Vi kan heller ikke få kvæl. Ja. Nå. Men hvor er det der iron horse? Nej, vi skulle ikke snyde med sad. Jeg har fundet det nu i en dungeon. Nå ja. Ja. Ikke en dungeon, det skulle i et tempel. Hvor er dit... Iron horse? Ja. Er det der ikke? Så ved det ikke. Ej, nej, seriøst. Det er sikkert der. Nej, nu er det væk. Jeg skal nok gå og finde noget nyt. Jeg kan drage ud på en anden rejse. Ja, det kan du. Det er jo lidt sjovt for dem, der ser. Nå ja. Så skal du, når du går med hen til tempel, ikke, så skal du gå til venstre, hva'? Okay. Nej, du skal gå til højre. Ja, fedt, så der begynder at grave. Anders, jeg laver lige en diamond axe. Til vi skal jo bygge sådan en bysti, og så skal vi også fælde træerne hurtigere. Og så giver det også fucking meget skade. Det gør nogle sjovt, så vi har masser af sjovt. Plant den lige igen forresten. Ja. Og der er gravet meget. Jeg graver ind, så jeg kan få flakler, eller den her diamond i det spørgsmål. Og forresten, imens jeg gravede, så fik jeg 7 iron og 47 redstone, 5 diamond, 64 coal. Det var faktisk ret sådan præcis, det var 2 flint. Jeg vil altså godt lave den der... Og så en masse jord. Og sådan noget. Nej. Jeg vil altså godt lave det der kaktus oven på bymuren. Jo, men det gør du så. Men kan du ikke først gå ud på en tur, for det er ret sjovt, hvem der ser. Men jeg kan jo ikke finde den igen. Jo, du kan TP. Og det er rigtig... Jamen, så får jeg ikke min hest med. Nej, men det er ikke svært, så. Du går hen, så går du til højre, ikke? Og så fortsætter du bare lige ud. Og så når du skal hjem, så går du bare den vej. Og jeg har redstone til at lave trail. Det er rigtig let stund. Trail? Ja. Altså en vej, altså sådan... Ja. Jeg kan også bare gøre sådan her, og så der. Jeg tager min hest, ikke? Hvad for en er det? Det er bilen, ikke? Jeg skulle blive ret træt af bilen. Jeg kan bedre lide donkey. Ja. Donkey går ikke så hurtigt. Jo. Ja. Kan du komme ud der? Hvorfor ikke? Der er kaktus, du kan Hvor kan jeg så komme ud? Du kan komme ud der, du skal nødt til at hoppe over hegnet. Storm, jeg har lavet storm. Inde i stallen har jeg lavet et sted, så du kan komme ud. Der. Ja, det er meget stort. Har du også slet ikke sat den på art eller normal? Ja, så det er piste. Kan du ikke komme over? Ja, jeg synes, du kommer med. Det er godt godt. Dobbelt kan måske ikke hoppe så højt.
Det er støtter en hver gang. Jamen, der skal være 2. Det skal ikke være... Undskyld. Nu skal det komme ud. Ja. Men du vil godt tænke den anden vej, ikke? Vi kan stå. Vi laver en gate. Vi kan også kraft om en gate. En gate. Jeg kan hælde med findes. Der er endermænd over det hele. Jeg laver en gate. Hvordan er det, man laver en gate, forstår? Du laver 2 sticks, 2 wood, 2 sticks. Jeg har ikke noget wood på mig. Undskyld hvad? Mange wood på vores wood. Du skal bruge 2 wood. Det er vildt nok wood. Jeg har 22 wood på mig. Og det er ikke engang planks. Okay, jeg går hen til templet. Ej, så er der zombier. Hvorfor Jeg går hen til templet, ikke? ikke? Undskyld. Jo, du går hen til templet, så går du til højre, og så går du bare lige ud. Altså, det smadrede tempel. Ja. Okay, så går jeg til højre. Og så fortsætter du bare lige ud, og så ved jeg, så må du se, hvis det er her. Det er ikke noget. Er der nogen andre monster? Det burde altså komme ind til monster. Nej, fuck nu. Det havde jeg ikke lige overvejet, at vores heste ville gå ud på den måde. Fuck nu, jeg vil til det. Nej, lad det det. Kom, hest, nu går du. Nu skal du ned. Nu må jeg få en bil til. Okay. Planen for os er, at vi skal ud på eventyr og finde nogle... Har du en lead med? Har du fence med? Nej, jeg har ikke lead med. Jeg har fence med. Og lead med. Det er fordi, jeg har jo kun det her på mig, ikke? Jeg glemte lige donkey og så en chest. Det er fucking smart donkey og så en chest. Du skal lige falde jeres træer. Jeg tænkte, hvis man kunne feed den med rotten flesh. Det kunne være ret fedt. Der er weed. Ej, jeg vil så også have en diamond pickaxe. Nej, en diamond axe. Det kan jeg ikke gøre. Kraftedeme. Det går kraftedeme for langsomt, det er det. Og vi har den her smukke intro. Ja, som er lidt en noob. Men vi er også stolte af den. Vi er ret stolte af den. Det bliver først på kamera. Og det er ikke sjovt. Ej, det er ikke sjovt. Men faktisk ret godt. Jeg kan godt lide den. Og der er to af de der ved siden af hinanden brønde. Ej, sjovt. Nej, det er fuck. Nu er fint. Nu har jeg fået et træ. Nu går jeg. Gider ikke mere. Jeg synes, det lugter. Jeg gider ikke mere. Jeg synes, det er. Jeg gider ikke mere. Jeg synes, det lugter. Nu går jeg indenfor. Det der er mit gode ting. Du har set videoen, ikke? Jo, det er det. Tænk, hvis man kunne æde weed. Nå, jeg skulle faktisk have nogle ting. Jeg skulle have mig selv nogle sticks med og wooden. Ej, hvor stik med. Okay, nu kan jeg lave den gate. Skal man fence for gate? Nej. Hvordan er det, man laver det her? Du skal lave en gate, ikke? Nu. Nå. Nu ved jeg godt, jeg ved godt, hvad det var. Stop. Jeg gider bare ikke mere. Jeg synes, det lugter. Jeg hader, når ens hest ikke ryger ind i et træ. Nej, en kaktus. Fuck me, kæmpe. Horse problems, man. Minecraft problems 101. Der er en høj kaktus. Hvis det virker ikke, så bliver jeg på. Så bliver jeg stolt. Der kan faktisk godt være 2 gates. Det kan nej. Det var mig da ikke. En by! Okay, nu kigger jeg på Der er et blacksmith. Du skal lige din fence, så du kan stille den fast, så den ikke dør. Fordi lige en løb og så dør den. Du kan ikke stille den fast til næste. Du kan sætte den fast på en blacksmith.
Der er faktisk... Er der ikke findes for Black? Gider ikke mere. Jeg synes, den lugter. Donkey lugter. Altså, det er bare den... Det er jo lidt sikker. Undskyld. Du skal først putte Nå, ja. Sådan. Og hvor skulle du have den? Fordi så ved vi, at det er den der vej. Så kunne jeg have sagt, at det er lige meget voldstrøm. Det er lige sådan noget der. Men det er også fint, for at være sikker. Ja. Kan du guldråd med hjem? Nej. Jo. Vi har masser. Nå, men jeg kan godt lide guldråd. Ikke virkelig. Jo, ja, det er fint. Du må faktisk også godt tage... Ja, men det var meget godt. Du har det fint iron, har du? Nej. Nå. Ja, nej. Ja, jeg troede, jeg var helt vildt tæt på at fuld. Det er jeg sådan set også. Jeg tror måske, jeg laver noget iron. Og Kan du ikke lige tage de der ting med? Dem her. Vi skal have iron bars. Det er frækt. Nu, der burde ligge et tempel lige ved siden af, så det kan vi gøre. Det kan finde på fods. Der er ikke noget, jeg skal... Du burde kunne finde et tempel på fods her. Vi tager lige nogle touches. Det behøver vi ikke. Det behøver vi så. Find det tempel. Nu er jeg set det. Jeg skal ikke mere. Jo, jeg havde. Altså, den her by, den er både beskytter, og jeg er hendes beskytter. Hvad var det, jeg skulle have? Nå, ja. Og så kommer Jeg snakker med mig selv. Jeg snakker med mig selv. Jeg snakker med mig jo, selv. du har faktisk kun 64 skruer tilbage. Jeg ved det. 64 gange 2. Ej, det er så ret lidt. Det må det lukke noget. Du kan altså finde til. Det er potatoes, ikke? Hvad Men har du kun plantet potatoes og wheat? nej, der er også skruer. Ja. Okay. Nu tager vi det. Nu har jeg kun det. Hey Danke. Hey Danke, I wanna get some food or something. Okay, Anders, jeg er ret vild med at bruge timer. Okay. Det går også, det lige når vores survival, det første det survival kom, at det kom. Og jeg var sådan, shame it. Det er vildt. Det er vildt. Det er ikke haft noget for mig til mig. Snakke med mig selv, snakke med mig selv. Snakke med mig selv, snakke med mig selv. Den hove, jeg bare lige, jeg skal altid have en hove på mig. Det er min fri. Så nogle gange så bare til stik på, og Anders har en hove på dig. Hvis jeg nej, så skal jeg sige, at Anders ikke lukker den. Så jeg er okay for det. Og finder den. Det var lidt random. Men det skal du også gøre, fordi jeg skal have en hove. Jeg skal altså have nogle seeds på mig. Og nogle potater, og nogle gullerødder. Og det gør ikke mig. Jeg synes, du lugter. Gider ikke mere. Jeg synes, du lugter. Jeg kan nogle gange så kan jeg ikke trykke på, trykke på knappen 4 nede på tastaturet. Ja, og så kommer der ikke sådan en... Yay! En village! En village! En village! En village! Fordi vi har en masse spawnæg. Og alligevel er det kun donkey, jeg har med. Ja. Det er også gode heste. Og det er meget gode heste. Jeg har faktisk en sætning. Det var ret en bumel op til tæren. Jeg hader den en bumel op til tæren. Ja, den er så irriterende. Hvad er der galt med det er bare sådan for real. Jeg snakker ikke med mig selv, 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 jeg snakker ikke med mig selv. Anders, jeg tager også lige nogle af deres fins. Ja, det er godt. Hvad var der inde i blæsten? Snakker med dig selv. Jeg har ikke tjekket nu. Hvis der er iron armor, så tager jeg det. Sådan tjekker du ikke lige. Okay, men så får I lov til at se, hvordan en blacksmith er i næste afsnit. Så hej! Så vil jeg virkelig godt se, hvordan den blacksmith, så kan du ikke bare stoppe og...